Hej Uffe. Jeg vil fortælle lidt basisviden om radioaktivitet. Radioaktivitet står der her. Det er spejlvendt. Det er jeg ked af, men jeg kan ikke lave det om. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Så det bliver altså spejlvendt tegninger, jeg viser hele vejen igennem. Men jeg skal nok forklare alt, hvad der står på, så jeg håber, det går. Jeg vil komme ind på de forskellige henfaldstyper, der er i radioaktiviteten. Men først vil jeg lige fortælle om, hvordan et atom er bygget op, fordi det er meget vigtigt at vide i forhold til radioaktiviteten. Og det her atom, man ser her, det er et heliumatom, som har herinde heliumkernen, som er 4 neutroner og 2 protoner og 2 neutroner. Neutronerne består altså af henholdsvis protonerne og neutronerne. Protonerne de er positivt ladet, og neutronerne er neutrale. Og rundt om alle atomkerner fiser der elektroner rundt. I heliumatomets tilfælde er det en elektron, der fiser rundt, og den er der, og den er negativt ladet. Så vil jeg fortælle om alfa-henfaldet. Det kan vi lige se her. I det her eksempel har vi 238-92 uran. Under alfa-henfald, der ryger der et heliumatom væk fra uranatomet her. Det er det, man ser her. Det tal 238-92 uran, det vil jeg bare lige hurtigt forklare, hvad det betyder. Det betyder, at der er 238 neutroner i alt i uran atomet her, og der er 92 protoner i alt. Så hvis man nu gerne vil udregne, hvor mange neutroner der er i uran 238, så skal man bare trække de 92 protoner fra de 238 neutroner, så får man antallet af neutroner. Og under alfa-henfaldet bliver der som sagt frafaldt helium atomet, og når det sker her, så bliver uran 238 til 234 thorium, 234,90 thorium, og det gør den, fordi at man trækker de fire neutroner, der er i heliumkernen, fra de 238 neutroner, der er i urankernen, og det bliver så til 234, og så trækker man de 2 protoner, der er i heliumkernen, fra de 92 protoner, der er i urankernen, og det bliver så til 90, så derfor bliver det i det her tilfælde til thorium 234,90 atomet. Ja, og så hopper vi over til beta- henfaldet. Så vi lige ser det her. Og under beta- henfaldet sker der det, at den udleder, nu må jeg hellere sige, hvad der står her. Der står 2813 aluminium,
den udleder så en elektron, og samtidig med at den udleder en elektron, som man ser her, så udleder den også noget der hedder en antineutrino, og det gør den for, at man holder det energiniveauet på det samme niveau, når den henfalder. Og det der så sker, det er, at 2813 aluminium bliver til 2814 silicium. Og det gør den, fordi at når det her aluminium her, det udleder den ene elektron her, så sker der det, at der er et nu skal de se, der er et neutron, der bliver til en proton i denne proces, og derfor skifter det her 13-tal sig så til 14, hvor det bliver til silicium fra aluminium. Ja, og så beta plus henfaldet ser vi lige her et eksempel af. Og her har vi 206 83 83 bismut atomet, og under et beta plus henfald sker der det, at den udleder en positron, og så udleder den også en neutrino, som man ser der. Og det er samme årsag som ved beta minus henfaldet med, der var det en antineutrino, og nu er det en neutrino. En antineutrino, den er negativt ladet, og den her, den er så positivt ladet. Og når det her 206 83 bismut atom, det så henfalder i beta plus, så bliver det til 206 82 bly. Og det gør det, fordi at når den udleder den her positron her, sker der det, at der er en proton heroppe i bismut-atomet, der bliver til en neutron, og så bliver den til bly. Og så hopper vi over til den fantastiske gamma henfald her. Og gamma henfaldet, det er lidt specielt i forhold til de andre henfaldstyper, da den i kernekortet for eksempel, der de andre henfaldstyper, de rykker sig fra en plads til en anden, når de henfalder. Men gamma henfaldet her, det rykker sig ikke nogen steder, fordi at den ikke ændrer sig andet end det her, den her stjerne, der står heroppe, som hedder den, som kaldes den exciterede tilstand. Altså det vil sige, at den er en exciteret tilstand, som betyder, at den har sådan et højere energiniveau, end den kan have, altså end dens grundtilstand egentlig er. Det der sker under et gamma-henfald, det er, at da den jo har det her højere energiniveau, så udleder den en foton, noget energi, og så bliver den egentlig til det samme atom, men den mister bare den her exciterede tilstand, altså den mister den her stjerne her, og så bliver den til det samme. I det her tilfælde er det 137,56 barbalab.
barium med en stjerne, som bliver til, når den udsender et foton, bliver til det samme 137,56 barium uden en stjerne. Så ja, det var det. Jeg kan ikke nå mere, ellers så ville jeg have fortalt masser mere. Men tak for din tid, Uffe. Hej.